Velkommen her til Total Petroleums juleredaktion, hvor højoktannisserne Jan og Kjeld har bænket sig her mellem to store bunker af henholdsvis gaver og breve. Vi skal være gode mod hinanden her op mod jul. Ja, vi vil først og fremmest prøve at hjælpe medicinalvarefabrikanterne igennem julen, uden at de får en alt for sort samvittighed. Ja, ja. Det kniber jo som altid med at holde den såkaldte selvjustitsaftale med hensyn til reklamegaver, og det er jo forståeligt, hvis en spraglet kalender nu kan sikre afsætningen af en bestemt hemoridsalve med sexappeal i hele det kommende år. Vi eje gode højoktan nisser vil gerne hjælpe medicinalindustrien til at højne forretningsmoralen, og vi har derfor truffet aftale med en række vitale sorteringsafsnit på Københavns Postterminal om at sortere alt, hvad der hedder reklamegaver til læger i en direkte sæk her til os, hvor vi så med bortløjet gaverne til patienterne i stedet. Det er jo trods alt også dem, der har betalt for dem. Denne ordning har siden 1. november resulteret i 3 daglige fuldt læssede postbiler med alt, hvad hjertet kan begære af kalendere, kuglepenne, aftalebøger, uger, nøgleringe og lommeregnere, og for slet ikke at tale om 25 rejser for to til en stor farmaceutisk virksomhed i England. Og vi skal i gang med den spændende lodtrækning, som vi jo nok er nødt til at fortsætte helt hen på sommeren for at komme igennem de mange gaver. Ja, og det var jo sådan, at man kunne vælge mellem at besvare hele 3 spørgsmål, nemlig 1. Hvornår er det juleaften? 2. Hvorfor fejrer vi jul? Og endelig 3. Er julemanden i sygekassen, når han er syg? Og så er det jo dejligt at se, hvor mange der husker at skrive, hvilken sygdom de lider af. Så kan vi jo lettere finde en gave fra et af de firmaer, som hjælper dem til at holde den gående. Ja. Her har vi en løsning fra Bettina Bentesen, der efter skriften at dømme knap er begyndt at gå endnu. Og hun svarer helt korrekt på spørgsmål 3, om julemanden er i sygekassen, når han er syg. Nej, han ligger i en rigtig seng. Og Bettina skriver endvidere, at hun har et stort modermærke, der er begyndt at vokse for uroligende. Så vi sender en reklamelineal fra Tyrens kemiske fabrik, så kan Bettina selv måle mærket og følge med i udviklingen fra dag til dag. Ja, og vi tager en løsning mere. Ja. Her er en fra Erhard Jacobsen i Gladsaxe, og det er også et svar på spørgsmål 3. Og Jacobsen svarer, nej, han er ikke i sygekassen. Han kravler bare op i kanen. Og det kan vi, hvis med lidt god vilje, godt lade passere. Ja, kan vi ikke det? Jo. Men hvad værre er så, skriver indsenderen jo, at han ikke fejler noget. Nå. Ja. Så kan det ikke være den Jacobsen, jeg tænker på. Nej. Men så bliver vi nødt til at vælge en gave selv. Og må ikke denne nøglering med reklamepåtryk for et anerkendt brækmiddel vil gøre lykke? Det vil den sikkert. Og så har vi fået en lytter i telefonen. Hallo? Ja, det er Henriksen, Ølby Lyng. God aften. Ja, god aften, herr Henriksen. Og hvad kan vi så? Jeg har en lille hjertesuk, nu vi skal til at have det her vintervejr her igen. Det er det, vi har oplevet her de sidste år med, at folk de sådan her fast om at indkvartere sig alle mulige steder. Ja. Og det er bare noget pjat der, fordi de ikke gider at tage fat i en skål, når der kommer en smule sne. Og så tror de bare, at de kan komme her og på NASA for gratis bundgårdsferie med kost og logi og det hele med tal, ja. Nu er det jo i reglen tvingende nødvendigt, når folk indkvarteres på den måde. Ja. Og det er da rart, at vi kan hjælpe hinanden. Ja, det er fint, det er nydeligt. Tag nu for eksempel de 2 kanaljer, der kom herop til Mossig og Adamdavs. Ganske unge mennesker og tøsen selvfølgelig højgravid, for det ikke skulle være løgn. De er bange for, at de ikke skal nå det i morgen der. Men så kommer de og spørger, om de ikke kan få herbær og få natten, fordi de ikke har nogen sted at sove. Hva? I højt og klart vejr. Hva? Ja, der kan jo være dem, der forsøger at misbruge situationen. Ja, ja. Men så bad de dem vel at gå igen, og han... Ja, jeg må desværre indrømme, at madames gode hjerte løb lidt af med mig. Og nu tøsen der var med barn og der. Så sagde jeg også til hende, du der med sådan en mag på, og du må vel hellere få en frisk næbehalm og komme over og ligge over i et af farvoksen over i svinehuset. Ja, kunne de ikke have putt dem indenfor i stuen? Det her der være lidt mere komfortabelt. Nej tak. Det er jo garanteret fremarbejder. I så i hvert fald sådan ud. Og hvad fanden var det nu, han hed? Josef hedder han. Josef. Det her, det er jo alle de der jugoslaver og dem. Men han sagde da i det mindste, at han var tømmer, og så skal han dalen rende med for lov til at arbejde. Det skal han love for.
Hør, nu synes jeg, der tegner sig et billede af ja. Et eller andet, jeg har hørt før. Ja, jeg er sikkert ikke den eneste, der bliver rendt på dørene på den måde. Der er jo så meget med de der cigøjner og den slags kærm. Altså, lad os nu lige resumere. Ja. Et ungt ægtepar ja. og gravide. Ja, det er tøsen. Så går begge ører. Ja, og manden hed til med Josef og var tømrer. Ja. Ja, Henriksen. Ja. Ja. Det er slet ikke utænkeligt, at de er ved at sikre dig med plads i verdenshistorien. Nå, ja, jeg kan ske også hørt om min her etgris. Nu tænkte jeg mest på deres gæster over i stallen, nå. Men de har vel ikke bemærket noget særligt på himlen dernede, en stjerne eller noget lys, eller... Nej, det er ikke andet lamperne over på pektinfabrikken i Skændsved. Hvad fald? Nu kommer der tre officielt udseende herre med mapperen og armen gået ind på bosspladsen. Så jeg bliver nødt til at rende. Jamen, herr Henriksen, så håber vi... Ja, nu kommer der sgu nogle flere sortsmuskler til med en hel flok gear. Jeg vidste, der ville blive ballade. Det er sgu da meget, man ikke kan få fred, hva? Farvel! Ja, det lyder jo alt sammen meget spændende dernede. Og det kan jo godt være, at der er nyt i sagen efter nyhederne, som kommer her. Pionerer fra Københavns Brandvæsen har siden kl. 15 i eftermiddags arbejdet på at komme ind og befri en julemand i bunden af Amagerværkets 154 meter høje skorsten. Julemanden ramte skorstenen, da han i kane forspændt 6 renere var under indflyvning til Kastrup Lufthavn. Redningsmandskabet har råbekontakt med den forulykkede, der i kraft af sin årlange erfaring i skorstensnedstigninger er sluppet uskadt fra uheldet. Og så skal vi have lidt statistik. Vi har en rapport fra Christian Den Koldtid på Grønland. Det er egentlig ejendommeligt, at vi altid benytter ental og bestemt form og siger julemanden. Aldrig en af julemændene. Og det til trods for, at et forsigtigt skøn peger i retning af, at der alene i Danmark opererer omkring 15.000 af dem i de dage, hvor det går højest. Tager vi så udlandet med og holder os til den amerikanske forestilling om, hvor julemanden kommer fra, indebærer det, at Grønland kommer op på et indbyggerantal på 26 millioner, hvoraf de 25,9 millioner er beskæftiget som julemænd. Christian Den Koldtid, Godthåb.